Hej og velkommen til det her afsnit af Meyers Corner. I dag, der skal vi have kigget lidt videre på anden del af min unboxing af Bubble Hats. Så se med. Bubble Hats, det er jo de søde små figurer, som man jo har haft fornøjelsen af, især hvis man har spillet Fallout, så har man haft fornøjelsen af at samle, skulle rundt og samle og finde forskellige Bubble Hats til forskellige forskellige evner. Som for eksempel styrke, intelligens og ja, jeg tror, jeg skal have fundet nogle flere af de der intelligens bobbleheads. Nå, men for at komme til selve unboxingen. Jeg stiller min kaffe lige der. Selve unboxingen af de her bobbleheads er jo, som nævnt i afsnit 1, delt op over flere afsnit, da der jo er en stor variation af de bobbleheads. Der er forholdsvis mange, så hvor mange afsnit det her det bliver på endnu, det aner jeg ikke noget om. Lad os tage en tilfældig bobblehat. Det her, det er en det er en serie 2 bobblehat. Og i serie 2, der kan vi forvente speech, charisma, barter, unarmed, explosives, intelligence. Ah, der var intelligence. Og den her, det er så sneak. Så, lad os kigge inden i, hvad sådan en bobblehead med sneak-evnen. Ja, sneak, det er at snige sig. Lad os da lige se. Bum, bum, bum. Sådan. Så. Den sad godt fast der. Men selve bobblehatten til sneak, det er simpelthen sådan en lille sniger her, som den her. I kan tydeligt se Voltech logoet forneden, eller i hvert fald teksten, det er jo ikke decideret logoet. Ja, det her er også umiddelbart for småt til, at vi kan få lov til at fokusere på det. Men sneak bobblehatten, som giver evnen til at kunne snige sig rundt, uden at blive opdaget. Utrolig gode evner at kunne, hvis man ikke har lyst til at blive opdaget. Så en lille sød en, der ser ud som om den går lidt i huk. Det må jo være at snige sig. Den stiller vi her. Og ja, det var den første bobblehat i denne her sinds video. Så vi tager en mere. Det er så tilbage til serie 1, og i serie 1, der havde vi jo Lockpick, Energy Weapons, Perception, Melee Weapons, Repair og Endurance. Og den her, det er Strength. I serie 1, der har vi jo faktisk set allerede unboxet de her 4 i sidste afsnit, som I jo kan gå ind og se ved at klikke på det her link i det hjørne derovre. Nå, til den her lille strength bubble hat. Bum bum bum. Pakke op. Ja. Strength bubble hat. Den symboliserer jo styrke, og styrke er jo også altid en god ting at have med i sine attributter i spillet. Ja,
evnen med styrke er jo en god ting. Tror jeg nok, det var det, jeg ville sige. Ja, i forbindelse med styrkeevnen, der har jeg jo fra en tidligere unboxing af en Wanderer Bundle jo fået en lidt større bobblehat. Den står herovre på min hylde. Også Strength. Og der kan man jo lige få lige at se størrelsesforskellen på de to. Ja. Og de er begge to lige glade, ryster lige meget. Ah, ikke helt lige meget med hovedet. Men ja, ham stiller vi også lige her. Han er jo i bund og grund en del af bobblehat-samlingen. Ja, det var så styrke. Lad os gå videre til en tilfældig en. Vi tager den her i midten. Og det er Speech. Det var serie 2. Speech. Så lad os da kigge lidt ind i den. Nå ja, skal jeg lige have mit kaffe. Lad os da kigge ind i. Så. Den her boble, den er også i to dele. Har vi selve bobblehatten til speech, og så har vi nogle huller der i, hvor man kan sætte det her podie, eller hvad det nu er, man kalder det. Den burde jo så kunne møve os ind her på et eller andet façon. Det er jo ingen, der siger, at det skulle være nemt. Et eller andet plan, så tror jeg, hvis det er lykkes. Så vi har bobblehatten til speech. Og det er simpelthen evnen til at tale. Det kunne jo også godt være, at jeg havde brug for den. Ja. Så intelligence og speech, det var måske to evner, jeg kunne ønske mig. Ja, det var. Den stiller vi her ved siden af de andre fine bobbleheads. Vi tager en sidste bobblehat i den her omgang, det blev så Explosives. Explosive bobblehatten. Og den er også fra serie 2. Så den skal vi da lige have åbent op for. Blum bum. Og det er også sådan en todelt bobblehat, som jeg kan se, hvor vi har selve bobblehatten, og i dens hånd, der kan være sådan en lille granat, som jo vil symbolisere explosives. Så den skal vi have, se om vi kan have placeret her i dens hånd på et eller andet façon. Det er ikke helt nemt, det her blev min konklusion. Nej. Men som sagt tidligere, det er ingen, der siger, at det skal være nemt. Så det er nok der, den ligger. Nå. Den er ikke helt nede på plads, som man jo nok kan se. Men ja, det må jo lige nørkes lidt med bagefter, hvis det endelig er. Men man kan ligesom danne sig ideen af, hvordan den skal være. Bobblehatten til Explosives ser lige nøjagtigt sådan her ud. Så den stiller vi på pladsen
her. Det var de fire bobbleheads fra Fallout, som vi vil unboxe i dag. Det var så det der afsnit med de her bobbleheads fra Fallout. Jeg håber, I nød afsnittet. Jeg nyder i hvert fald de her unboxings. Er der nogen idéer om, hvad jeg muligvis kunne lave nogle unboxings på, eller noget andet, så giver jeg dig kast med at skrive en lille besked ned i kommentarfeltet der hernede. Ja, helt hernede, ja. Ja, lidt længere ned. Dernede, ja! Ja, hvis ikke andet, så må I jo have en fantastisk god fredag, god weekend og alt det, der hører til. Ja, så tror jeg faktisk ikke, det var mere, jeg vil sige. Jeg skal jo lige have placeret mine pointe i speech. Og intelligence. Kan I have en fantastisk god dag. Vi ses derude. Hej hej. Tak fordi I har kigget med i dette afsnit af Meyers Corner. Husk at give den her video en like, subscribe til min kanal, og følg jer endelig fri til at se de andre videoer, jeg har her. Frem for alt, så må I have en fantastisk god dag. Vi ses derude. Hej.